fra Parkens side og fra LaLandias side er det også en meget stor dag i dag. Vi glæder os til at kunne invitere her til Søndervig. Og vi glæder os til at blive en del af det her vestjyske. Vi har en fantastisk natur her. Og det er også noget af det, vi kommer tilbage og fortælle lidt om i dag, at LaLandia i Søndervig vil blive et anderledes LaLandia, end det I kender fra Rødby og Billund. I dag har vi et kombineret rejsegilde og pressemøde. I dag er det også dagen, hvor vi takker alle de medarbejdere, som skal være med til at opføre LaLandia i Søndervig. Nogle af dem er allerede i gang, og det er også jer, vi fejrer i dag. Her lidt senere, når vi forhåbentlig har nogle pølser og lidt at drikke også. Vi vil gerne takke jer, fordi I arbejder så hårdt på at få de her udstillingshuse klar, så vi i dag kan holde rejsegilde. Det er først og fremmest medarbejderne hos de firmaer, der skal bygge feriehusene, der er her i dag. Og der er vi glade for at kunne meddele også, at det bliver JCN Bolig og Jungebyg, der skal bygge de nye feriehuse her ved LaLandia i Søndervig. Vi har fundet to byggefirmaer, som har været meget engageret og ivrige for at komme med i projektet. Det er begge to firmaer, som har gode referencer. Vi har arbejdet sammen med et stykke tid. Som I også ved, og som især familien Hansen ved, så skal man være meget tålmodig i den her branche. Så nogle af jer har været med længe. Nu håber vi, at i dag det er startskuddet til, at vi sætter byggeriet i gang. Og så jeg synes lige, vi skal give de medarbejdere, der har indtil videre arbejdet lidt i hvert fald på at få udstillingshuset klar, en hånd for, at vi kan være her i dag. Der vil i løbet af de kommende par måneder blive opført 8 udstillingshuse. Og udstillingshusene vil være klar således, at vi begynder at sælge, når vi kommer hen lige i starten af juni måned. Det er sådan, at når man køber et feriehus her, så kan man bruge feriehuset, når man har lyst til at få en pause sammen med sin familie. Og derudover, så kan man leje det ud i den resterende del af året. Tak fordi I alle sammen er mødt op i dag og har hørt om det nye LaLandia. Vi glæder os til, at vi i foråret 2022 også kan byde jer indenfor, når vi åbner LaLandia i Søndervig. Så tak for det.